Også nogen, som går med professionelle drømme. Hvem ved? I hvert fald har de i første omgang helt klart olympiske drømme. Det har manden her, Thomas Damgaard fra Slagelse. Han har aldrig været med til olympiske lege. Det er hans helt store, klart definerede mål. Ja, det vil jeg sige. Det burde det også være for en amatørsportsmand. Det er at komme med til OL. Det er den største oplevelse, og jeg vil unde Thomas, at han kommer med til det. Det er klart. Det var også noget, du selv ville på intet tidspunkt gå over, før du havde haft den oplevelse med. Og du var med i Barcelona og havde udmærket det. Så det er helt klart, at det er det, der er målet for de danske topamatørboksere. Her hvor vi altså skal have finalen i let weltervægt. Thomas Damgaard mod den meget stærke franskmand Mathieu Nordin. Hvis vi igen bliver ved olympiske kvalifikationer, som I var inde på i jeres snak, så skal man jo altså blive mindst nummer 4 ved EM. Men hvis der er muligheden for en bagdør åben, og det kan man ikke udelukke, at der kan komme, ja, så vil det sikkert kræve, så vil Danmarks Olympiske Komité, Danmarks Idrætsforbund sikkert i hvert fald kræve, at Thomas Damgaard kan vise et topresultat i CVC. Så der står meget på spil for Thomas her. Første runde. Ja, man skal jo så ikke glemme, at Nordin Mosier er faktisk en af verdens bedste lette weltervægtere. Så det er man kan godt sige, det er lidt af ikke en svendeprøve for Thomas, men det er en, der skal skulle give en retning af, hvor vi er henne nu. Stempler altså den højre hånd lynhårdt ind, Nordin. Ja, Thomas er ikke, han er ikke hurtig nok til at flytte sin overkrop. Den er stadigvæk for stiv til, at han bliver ramt meget. Han hopper for meget, Thomas. Han skal lidt væk fra det højre stempel. Ja, han skal ned og så gå ind under ham med sin venstre hånd. Gå ned under ham og så op med et højre sving. Han er også udmærket. Vi så Thomas Damgaard, da han var overbevisende i semifinalen mod Jakkola fra Sverige, som han stoppede i anden omgang. Da han svenskeren til tælling to gange i anden omgang, inden dommeren stoppede matchen. Jamen, Thomas kan og der arbejdede selv. Thomas netop godt med sit dybe stød. Ja. Han slår det så hårdt, så modstanderen altså får sænket paraden, og så følger han op. Ja, det er også derfor, hvis man finder sådan en som den, han laver der, hvor han går ned, starter med dyb, og så slutter med højt. Fordi så trækker man automatisk sin arm ned for at dække kroppen. God start på kampen, det må man sige. Ja, det er flot boksning. Første omgang med flot boksning. To boksere, der begge vinder noget, uden at være overilede. Han holder for lange pauser, Thomas. Han laver ikke nok. Det, han skal ind og presse ham hele tiden. Han må ikke få ro, franskmanden, fordi han går og hygger sig ud bagved. Han kender jo godt Thomas. Det er stadigvæk ramt for meget, Thomas, synes jeg. Han, ja. Han svarer, bruger slet ikke sin krop. Se, og så går han, når han bliver ramt, så går han lige tilbage. Burde nok gå lidt mere venstre rundt om franskmanden. Ja, så se, der var nogle dybe, men han glemmer at tage sin højre hånd med. Oh. Det er en flot kamp, men igen med det computertællesystem, som vi har, så er jeg bange for, at franskmanden fører, for der er det altså kun de rene træffere, der tæller. Det er jo desværre ikke helhedsindtrykket mere. Det er kun træffere. Lad os høre, hvad Eigil Jørgensen, landstræner, siger til Thomas. Mere over med den, ikke? Lige støg med den, når den er, ikke også? Så når du kommer ind, så kan du kroge den, når den er derinde, ikke? Men du skal venstre om dig selv, ikke også? Kom så, 3 point er du nede.
Han vandt på RC's 18. omgang over Jekyll fra Sverige i forplads. Johan Jørgen Thomas Damborg, han var. Jeg kan vi se her, at han bliver ramt. Så går han altså lige tilbage, det vil sige, at han flytter sig overhovedet til stadion. Vi kan se her, det er først der, han går væk, og der har han faktisk færdig med at slå. Der er det for sent. Og som de kunne høre Jørgensen sige, du er 3 point nede. Det skal nok passe. Det er bestemt ikke mere end det kan hentes, men han skal altså skrue tempoet op og ind og score noget mere nu, Thomas Damgaard. Han er nødt til at gå ind og være manden, der styrer ringen. Ikke lade Nadin køre det ude fra afstanden. Nej, han skal ind og tage nogle chancer og ind og slå til. Lad os nu holde fast i, det er altså også en verdensklasse modstander, han er op mod. Ja, der er ikke noget, men det er igen det, vi har med ambitioner, og får man både den ene og den anden støtte, så er det ikke noget med, nej, det var næsten lige ved, der skal man altså op og vende over de der. Der var en god venstre her ved Thomas. Og en dyb der, det er godt. Ja, han kommer mere med ind, Thomas, nu med sin venstre hånd. Han er i hvert fald i god fysisk form og skulle kunne holde det tempo også i tredje omgang. Det er en god venstre hånd fra Thomas Damgaard. Jeg synes, han er ved at have fat i noget af det rigtige. Men så kommer han krydset selv. Ja, han lige krydset en gang. Vi har ikke talt over danskeren. Det var vist ikke uheldigt, kan man sige.